Når vi har en ubalance omkring benene, det ene ben er blevet stærkere, det er muligvis fordi du har haft en skade i dit, lad os sige, højre knæ her. Det kan også være fordi du er blevet opereret eller noget, så vi skal ligesom have gang i muskulaturen i den side lidt mere, for at jeg ikke bare sætter dig til i gåseøjne og lave en squat, hvor det er, at du potentielt lægger vægten over på dit stærke ben, så vil jeg gerne fremelske, at du får trænet det ben, der er svagere. Det kan vi gøre ved, at du lige sætter dig ned her i det her tilfælde på en høj kasse. Det kan også være en lavere som en stol. Det skal lige passes ind i forhold til, hvor er en styrke, og man kan lave bevægelsen kontrolleret. Det jeg så vil have, hvis vi nu sagde at det var dit højre ben, der var problemet. Højre ben. Så jeg vil gerne have den her fod en lille smule frem. Det kan være alt fra, at man sætter det en halv fod frem til en hel fod, eller at man sætter det strakt i, så det bare er et rent støtteben. Ved at lige starte her, så sørger vi for, at du får stadigvæk noget hjælp, men at tvinger dig mere over på dit højre ben. Man skal sørge for at være minimum i 90 grader, nok en lille smule mindre, fordi ellers får du svært ved at komme op. Når det så er, at du skal op, så skal du sørge for at blive i linje. Det gælder stadigvæk i forhold til hoftepunktet, knæskallen, anden tå, så vi ikke laver sådan en bevægelse her, men heller ikke søger derud. Eller når du begynder at rejse dig, skyder hoften ud. Det kan du lige prøve at vise bagefter. Men sørg for at få spændt omkring ballen, før det må gerne være i begge sider, før du rejser dig op. Så lægger du vægten fremover. Det må gerne være med armene fri her. Så vægten godt fremover, og så styrer du bevægelsen, så der er kontrolleret op og ned. Du må ikke komme helt ned og sidde, så du er kun ned og markere. Sørg for at søge godt tilbage med bagdelen og op igen. Og ned. Og så hvis du prøver at vise en gang, hvor det er, at du netop kommer til at vride lidt omkring hoften. Jeps, så det må ikke være den der. Der skal man sørge for at spænde endnu mere op omkring ballen for at styre den. Jeg ved ikke, om I kan se det, men der kommer en lille smule slinger på. Det er det, vi skal arbejde mod, at der kommer mindst muligt, så bevægelsen bliver så kontrolleret som overhovedet muligt. Så sørg for at være kritisk i forhold til, når du laver øvelsen.